Så er vi på påskejagt 2012. Det er april måned. Så fandt Julius en kanin, og Sofus han kunne nå den. Hej Rebecca, du har travlt. Det tror jeg. Jeg har fundet et æg. Skal vi huske at tage papiret op, så? Jamen, vi spiser ikke påskeæg. Så har vi fundet de fleste påskeæg, men der har vist været kraver her også. Vi fandt i hvert fald noget papir rundt omkring, men det har vi jo så samlet op. Vi delte 50 æg ud i første ombæring, og vi mener, vi har fundet 42 af dem. Så fik vi påskeæggene hængt op, og vi er næsten færdige med frikadellerne og kagen. Påskeæggene er nu 2012. Malet fra Frederiksberg Have. Hej Bertram. Hej. Bertram, kig lige på farmor. Hej.